De skotske oprørere, der er i gang med at ligge i en fælde. Ja, sådan var det i de gamle, og så myldrer det lige pludselig frem. Og hvordan har benene det? Vi er gået 1 kilometer måske. Ja, det er fint. Ja. Så du tænker, om 7 dage, så er du klar til at bestige Ben Nevis? Det ved jeg sgu ikke, men vi tager som det kommer, jeg synes. Enig. Den hygger sig rigtigt, den derovre. Og jeg kan regne ud om et kvarter, så er vi halvvejs. Det er faktisk meget godt. Der er selv mange form. Hvad siger humøret, far? Dag 1, du var næsten færdig med de første 20 kilometer. Det er dejligt. Det er den skønneste dag. Og man kan næsten ikke mærke de 20 km på 4 timer. Men i morgen bliver endnu en god dag. Lækkert. 4 stykker takkes. Nationalretten. Og jeg må sige, at jeg har smagt den før. Og der vendte det hele simpelthen i mig, så Jesper prøver på alle ledere kanter at lokke mig til at smage en. Det kommer ikke til at ske. Jeg tror lige så godt, den kunne være britisk. Jeg ved ikke, hvad der gør den skotsk. I krisen de to derovre. Lugter nu af spiritus. How long to Diamond? Og der er jo sådan omkring 5-6 km. Så tænkte jeg skal fandme det her. Så sagde jeg, der er i hvert fald 15 km. Men det har vi snakket om, det er helt forkert. Altså, jeg er en breezer-dreng. Det er rigtigt. Det er altså også godt. Hvad siger humøret på dag 2, far? Det er super. Det har været en forrygende dag. Vi er blevet velsignet med ny energi fra Mathias, så vi har været flyvende hele dagen. Og vi besteg et højt bjerg, 300 højdemeter, der gik lige op i himlen og ned igen. Fantastisk smuk udsigt. Hvordan er humøret i forhold til Ben Nevis på sidste dagen? Den er stadigvæk uafklaret. Uafklaret? Det kan man
Jeg kan ikke overskue det, men vi tager den senere. Welcome to the oak tree and... Skål. Skål. Jeg tror, jeg skal have dessert også. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan få lasagne til dessert her. Ja, det kan man jo godt. Fandme godt 2 gange lasagne i går. Jeg er flyvende i dag. Jeg skal passe på at ikke gå forrest, for så kan I fandme ikke følge mig. Hvordan går det med fusserne? Det går faktisk godt. De er bundet godt ind. Kan du mærke, om det hjælper lidt, det der? Jamen, det fungerer rigtig godt. Ja. Status på dag 3. Altså, dag 3 har jo igen været forrygende. Vi har startet de første 10 kilometer, som var igennem skov og i et utroligt dejligt vandreområde. Et par bakker på omkring 100 meter. Det er ikke galt. Så holdt vi en lille pause, hvor vi skulle have spist frokost. Det kom vi så aldrig til, fordi der var lukket. Men vi havde en banan og en bar og lidt vand, så det gik. Og nu tager vi så den sidste 10 km, hvor vi næsten er i mål. Den har været suveræn. En lille smal sti, op og ned hele tiden på klipper, og man skal hoppe, og man skal kravle. Og det er simpelthen bare så smukt. Nå, så kom vi i gang. Ja. Kan du huske den der Loch Lomond med Runway? Ja. Fanden er en god melodi. Men kan du ikke synge den? Nej, det kan jeg sgu ikke. Jeg kan ikke huske melodien. Jeg tænker, du kan øve dig på den i aften, og så synge i morgen. Jeg finder den på YouTube eller på Spotify, der har jeg den også. On the bonny, bonny banks of Loch Lomond. Godt, jeg kommer op, Mathias. Det har været kanon. Det har det. Ja. Godt bliver med, hva'? Det er fandme god. Kan I forestille jer sådan et stykke tovværk, der er dykket rigtig kraftigt i en tjære, og så en anden ting ikke rigtig kan bestemme. Og så slikker man på det som en slikkepind. Så har vi smagen. Det er simpelthen godt. Der er frisk luft. Man har tid til at gå og tænke og få perspektiv. Det er godt selskab. Forstå? Det er godt lide. Og løsningen, så skulle jeg lige have trænet op, så du ikke kommer ind i det der med muskler. Kører jeg sådan fra side til side. Og det går jo selv med siden her, så man kan lige hoften. Ja. Og så med her, det kettlebell.
siger du, far? Hvad er bestillingen? I aften er det pizza lavet i stenovn. Så tror jeg skal have et glas rødvin i aften. Måske skulle det egentlig være en Languedoc Merlot. Very dark and juicy Merlot, showing plenty of rich fruit. Det lyder da godt, ikke? Det lyder lækkert. Skål. For endnu en god dag. Skål. Nu har vi lagt noget blumen bag os. Hvad tænker du, humøret er på sidste dagen i forhold til Ben Nevis? På en skala fra 1 til 5, så mener jeg, vi ligger på 4. På en 4? Ja, det er slet ikke umuligt. Det er sgu ret højt, vil jeg sige. Jo. Men altså, når jeg ser, hvilke problemer du har med fødderne, det giver mig selvtillid. Ja, for helvede. Skal du også have en cola mere, når jeg bestiller? Ja, tak. For en mål. Hvorfor skal du have 3 stykker af? Det er fordi, du har fået... Ja, det ved jeg faktisk ikke. Din prognose på, om vi bestiger Ben Nevis, eller om vi ikke gør. I går aftes, der sagde du 4 ud af 5. Det gjorde jeg, men jeg vil nok sige, efter i dag og har gået halvvejen i regnvejr og nærmest storm nogle gange, modvind og det pisket ind. Og hvis det er noget vejr eller det, når vi kommer derop, så er chancen den er helt nede på 50-50 nu her. 50-50? Men jeg har set vejrudsigten. Det bliver 20 grader. Ja, men jeg holder mig mere til min oplevelse der. Okay. Skål på en forrygende dag.
Jeg har også sådan en. Jeg tænker, vi tager det lidt senere. Jeg er ikke sikkert, den er der. Dag 6. Du har sådan set kun en enkelt officiel hiking-dag tilbage i morgen, så er du ved Fort William. Hvordan ser det ud med Ben Nevis? Jamen lige nu ser det jo fandme godt ud, fordi altså, vi har gået de der 18-19 km siden i morges, og benene de er jo forrygende, og lungerne er som på en 20-årig. Så det burde faktisk, det ser godt ud, vil jeg sige. Men vi tager den tirsdag morgen. Tirsdag morgen, okay. Klokken 4. Klokken 4 om morgen, det er sgu tidligt. Hvis vi skal op, så skal vi fandme tidligt afsted. Jeg synes bare ikke, du var så medgørlig her i morges, så jeg tror du, 4 er en god idé. I morges var jeg i krise. Det synes jeg ikke, det snakker vi ikke om. Okay, jeg havde sgu også lidt krise i morges. Men vi var væk efter en halv time. Ja, jeg ser frem til en cola. Det er også her. Jeg tror bare, da jeg kom op til toppen, jeg var ikke med på, hvad du ville med dronen. Nå nej, jeg fik heller ikke sagt det tydeligt nok. Og så gik jeg egentlig bare i min egen sendboble. Ja. Jeg troede bare, du ville vente. Ja. Og så da jeg endelig fik sendt den op, så var du allerede 100 meter væk. Ja. Så prøvede jeg at løbe, og så mistede jeg forbindelsen til dronen. Ja. Så lige pludselig kunne jeg ikke se, hvor fanden den var henne. Jeg havde bare sort skærm, så jeg skulle til at genstarte den, mens den var i luften. Der er sat mig også sluer herfra. Jeg bliver lidt om i de der myg, så jeg bevæger mig lidt. Hvis man skal tage de der 2 hollænder, så var det noget meget dramatisk. Man skulle næsten kravle op og så videre. Det lød meget dramatisk. Det er jo også de færreste, der er så berejst som dig, ikke? Jeg tænkte på alle de cykelture, jeg nu kom rejse ind i. Det er også noget. Ja. Det man bare ikke gå ind for stil. Det er godt. Der er en ting, der overraskede mig ved den her hike. Det er alle de myg. Ja. Vi ser dem, for det render lige til at få en pause på 5 minutter. Ja. Det var regnet, de kravler alle steder. New Zealand på den sydlige ø, jeg tror det er nordvestkysten, der har de sat skilte op, beware black flies, og det er præcis det samme. Det er jo sådan en lille søndag, der flere turer den der. Men det var godt lige at få den der portion suppe, den fik jeg energi af. Ja, også mig. Så må ikke de har en lille lasagne til forret. Du har faktisk ikke fået lasagne i, 3 dage nu? Det er rigtigt. Det der jagt, det var formidabelt mad. Ja, det var edderrødme lækkert.
fluer her. Så fart på, du gamle. Kan du få dem? Klar? Ja, jeg skal lige have. For satan, det bliver et op. De kravler ind i ørerne og alle steder. Det er slet at komme afsted. Er det godt? Kom så. Så. Ja. Der var det. For helvede. Kom så. Ja. Skål. Jeg har en god og en dårlig nyhed fra. Ja, Hvilken vil du have først? den dårlige. Vores hotel ligger 500 meter fra slutmålet. Nej, det er fint nok. Og den gode? Den gode er, at der er under 1 kilometer til slutmålet. I am so excited for a shower and a hot meal. Oh yes. Det eneste, der er værre end lugten af mine fødder lige nu. Au. For satan. Au. Det er, hvordan de ser ud. Au. Den her lugter lidt værre end den anden. Au. Nu kan jeg miste lidt mindre ondt. Well done. 36 kilometer. Næsten 20 grader. How are you? I'm good. I'm very tired. Is that like 36 kilometers on the first day or something? Yeah. But at least we were we were warmed up, you can say. Yeah, but you've been like hiking so long already. Yeah, true. Right? Og det er ikke det fedeste hver dag, ja. Nej, man kan ikke rigtig mærke forskel på sveden og regnen. I hvert fald er jeg våg indvendigt og udvendigt. Sådan her. Der er kun 22 km igen. Jeg går og drømmer om, når vi kommer derind, så lige et hurtigt bad, så en kop varm kakao Med flødeskum. med flødeskum, og så bagefter en røget. Vi skal lige til at jævne det hele. Det er satet med en aftale. Så ser vi, hvad der sker. Hell yes. Så for helvede, nu har vi ballade. Jeg tænker, vi skal tage broen, skal vi ikke? Oh. I'll put it down in a second. No. Go for it. Bye-bye. Enjoy. Yeah, see you guys. Did you survive the mosquitoes? I'd say midges are worse than mozzies. Cirka 6-7 km tilbage. Can't wait to be down. Hot chocolate with cream, here we come.
sidste valgmulighed i dag, det er at hoppe i havet bagved dig. Eller gå ind og tage et bad indenfor. Det kommer ikke til at ske. Okay. Så lad os tjekke ind. Skål, min søn. Tak for en fantastisk uge. Tak for en god tur. Det har været en kæmpe berigelse ved sammen med. Jamen, i lige måde. Skål. Skål. Og endnu en gang tak for en god tur. Ja, lige måde, far. Lige måde. Smager fandme. Doors closing. Doors opening. Ground floor. So it's day 8, which is officially a rest day. We're flying back home in the evening. Outside Fort William, I believe it's Great Britain's tallest mountain, Ben Nevis. And why not? Why not grab that one too? Not the best sleep last night. Woke up at 5:15, shower, bandaged my feet, clothes, packed. So my dad was ready for checkout. Checked us in at the airport, ordered a cab. Now I'm going up and up and up and up. I think this is the first little plateau before the big, quite steep, I gotta say, incline. I'm guessing it's that way. Into or above the clouds. Supposedly, it's gonna be a sunny day. So it would also be nice with a good view up there. Whew. What a rest day. A little bit over halfway. Slow and steady wins the race. Yeah, you too, guys. How long did it take you? I don't know actually. 2 hours and 33. Well done. How about you guys?
2 hours, 59 minutes, and 59 seconds. Yeah. But all this effort and then for this view. It's just breathtaking, isn't it? I would say, like, hang a 5, and you might actually get a really good view. But Yeah. I think it's the fact that the clouds are just blowing into us, so every now and then you'll get a break. At the top there, you got a best chance of seeing all the mountains over there. It was pretty cool. Okay. Run back down. Let's go. Hi. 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 Hi guys. Hi guys. Morning. Hello. How you doing? Good, good, good. Ben Nevis i går, da vi kom til slutmålet, havde jeg tænkt det hele igen, men det blev et nej. Men Jesper har jo simpelthen bare spurtet op og ned, samlet 5,5 time, startede omkring 6:15 og var nede igen før middag. Det er vildt. Det er en rigtig beslutning, fordi vi har faktisk haft en stille og rolig dag i dag. Ikke? Nu har vi haft 4 timer, hvor vi kunne gå på museum, snakke lidt om turen, uden nogen hast. Man skal også lære sin nej. Ja.